Normalt, Når vi taler om kirke, så tænker vi jo på en bygning med et kors på væggen og et tidspunkt for, hvornår der er gudstjeneste. Sådan er det ikke ret mange steder i verden. Øh, jo, i den vestlige verden er det sådan, men der, hvor de forfulde kristne lever, der er det ikke sådan. Øh, Muhammed, han er en, en af mine venner fra den mellemøstlige verden, og har mødt jeg her for nogle år siden inden coronaen. Og han kommer fra en muslimsk familie, en, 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 en tung familie i som er højt placeret i den by, hvor han bor i, en by med omkring 3 millioner mennesker. Og da han bliver en kristen, så får han lyst til at blive præst. Han havde altså en uddannelse som filosof, han får lyst til at blive præst og uddanner sig til det i udlandet, og kommer tilbage igen og begynder at fortælle historien om Jesus. Og meget hurtigt, så bliver vennerne omkring ham, de bliver kristne. Og da vi besøger ham i den by, jeg taler om, så tæller hans menighed 1.500 mand og så har de så deres familie ved siden af, men det sælger man altså i mænd. Det interessante her, det er, at kirken mødes aldrig det samme sted. Der mødes i små grupper, i små klynger, kort tid ad gangen til korte tilbedelser, til korte delinger af Guds ord, og så spreder den sig igen for at gøre det, som kirke skal, nemlig være der for næsten, eller være der for byen. Den kirke fortalt om, hvem Jesus han er, fortalt om håbet i Guds søn Kristus, og fortæller om, hvordan at man kan opleve at blive en del af den guddommelige familie, hvis man bliver født på ny. Kirken var en organisk sammenhæng, et leme som lever, det tænker jeg på, det tog jeg med mig hjem fra den rejse. Det der med, at når vi taler om kirke, så er kirke ikke først og fremmest en bygning. Kirke, det er jo altså mennesker, som samles og som mødes og som rækker ud til næsten, og som sørger for, at historien om Jesus til stadighed lever. Der, hvor jeg kommer frem, og der, hvor mine søstre og brødre, som vi kalder vores, dem, der vi går i kirke med, de også kommer frem, det var en læring, som Muhammed, han gav mig med, og som jeg også håber, du kan lære en lille smule af i dag.